Halløj, du er det ganske danske land. Jeg er Potter X, det her, det er The Potter Experience. Jeg kommer i dag med en lidt sørgelig video. En sørgelig Minecraft-video i hvert fald. Fordi det her er starten på slutningen af på Tobitech. Jeg lukker serveren, fordi jeg ikke længere har tiden til at bruge 2 timer om dagen på rightless-ansøgninger. Og jeg har ikke tid til og hele tiden at skulle hen til et andet, fordi personen er blevet griefet, fordi der er åbenbart, at der er kommet grief ind alligevel, selvom whitelist-ansøgningen er den måde, man kommer ind på serveren på. Så jeg har valgt sådan noget at lukke serveren, for jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke, at griefer skal tage min tid på serveren. Jeg har en server, fordi jeg gerne vil spille på den. Og det kan jeg altså ikke, når så snart der er griefer. Så de griefer, der nu har været inde og grief, eller ikke har fulgt de enkelte regler, de 7 regler, 5 regler, 4 regler, 4 rigtige regler, der egentlig er, jamen, de har så ødelagt det for resten af menneskerne, der ser vel op på serveren. Det kommer til at blive en server, som kører som privat. Det vil sige, at det er enten mig eller Steven, der inviterer, eller mig Obrex, der inviterer folk ind. Og folk, der spørger, om de må komme ind, de får bare generelt nej, og så skriver vi på list, så de ikke kommer ind. Fordi at jeg vil invitere Obrex, og jeg inviterer folk ind, fordi det er vores server. Og I kan se her for eksempel, hvad der er sket med spawn-området. Jeg har ikke protectet nok. I kan se, at jeg lige har protectet rundt om spawn, fordi det troede jeg var nok. Det var det så ikke tydeligvis. Der er gået et eller andet grueligt galt der i hvert fald. Og et quarry midt i det hele og sådan noget. Det er ikke... det synes jeg sgu ikke er fedt. Så derfor har jeg lavet serveren privat. Og det sker i dag. For det tror jeg, det gør i hvert fald. Det sker i dag. Ellers så sker det tidligst i morgen. Så og her er der nogen, der er bygget rigtig tæt på spawnen også. Så det er desværre enden. Man kan lige så godt stoppe, mens lejen er god. Og det vil jeg så gøre. Så derfor, vi ses senere på lørdag. Huah!